Goddag, det er Andreas fra Kjellup Tømmerhandel. Jeg har et godt tilbud til dig. Som en del af min fagprøve har vi lige nu vedligeholdelsesfri Stonewood terrassebrædder til en fremragende pris. 295 kroner per kvadratmeter. Du kan bestille en fremvisning af produktet her i butikken den 26., 27. og 28. marts. Tidsbestillingen kan ske på 4064 4464. Vi snakkes ved.